Okay. Ellers så må vi jo den her. Nej, det, jeg ved ikke, hvad der skete. Ja, det var helt fuldt, da jeg tog hjem, hjemmefra, så det har masser. Det var god. Det var super. Lad os se, om han kan finde den. Der var den. Det var rigtig flot. Var det, det var super. Han sarte brune snude. Kom, find ikke. Det var meget. Det var bare der var den. Var hun, eller var han dygtig? Super. Super, super, super. Ja, dygtig. Super. Rigtig flot. Rigtig flot.